Hey, du skal gå over og hente mit vasketøj nede i kælderen. Jamen, jeg glemte det. Virkelig? Igen? Undskyld, hallo. Kan vi ikke bare gå derned? Hvor kan det creepy? Ja, men vi er nødt til det jo. Ja. Hvor var skruet så henne? Derovre, der hvor skiltet er. Nå, jeg kan godt se. Okay, kom. Fuck, har en creepy, når man tænker over det. Ja, det er med ens forældre bare sender en andet, altså. Det er den her dør, som jeg snakker om. Ja, det var det. Jeg skal lige putte noget lige herovre. Ja. Er det for lyd? Hvad finder det for lyd? Nej, det er nok lige meget. Jeg skal det derovre. Det lyder ikke scary. Hvad er det? Hvad er det? Laver du? Det er jo corona. Hvad laver I her? Vi skal ned og hente vasketøj. Ja, hvorfor sover du her? Det er fordi, min irriterende kusine driver mig til vanvid. Jeg er nødt til at sove hernede. Så smid nu en lejlighed. Ja, ej, det er synd. Det er synd for dig. Kom. Hey, hvor er du kørt? Jeg har aldrig været her.